Ja, jamen, hej Simon, og velkommen til. Hyggeligt, at du lige... Det er fjollet. Nå, yes. Enhver forældre ønsker det bedste for sine børn. For nogle forældre betyder det også, at de er villige til at være med og gøre en indsats der, hvor børnene er. Nu skal I møde Jimmy, som egentlig altid har været en fodboldfyr. Men efter et års møde i den lokale FDF-kreds i Viborg, ændrede hans engagement sig fra at være forældre i kredsen til at være frivillig voksen. Mit navn er Simon Fagerskov, og velkommen til endnu et afsnit af Fang. Jeg hedder Jimmy. Jeg er 46 år gammel og bor i Viborg. Jeg er uddannet værktøjsmager og datamatiker. Og så har jeg ellers Rosa på 10, som går til FDF. Jeg blev først introduceret til FDF, og det er faktisk mange, mange år siden, da jeg selv gik i første klasse, anden klasse. Der boede jeg i en boligblok i Bjerringbro, og der var en børnehave, der havde FDF, og de havde sådan en åben hus arrangementer en gang om året. Dem kom jeg gladeligt til, fordi der var gratis pølser og sådan lidt. Men det her med at sidde ved bålet og synge sangen og sådan noget, det var ikke lige mig. Så der var mange år, hvor jeg overhovedet ikke var FDF'er, eller spejder, eller noget som helst. Det var fodbold. Det var sjovt. Men så blev Rosa, som hun går i klasse, med nogen fra hendes klasse selvfølgelig. Nå, og de går nemlig til FDF. Og så sagde hun, far, det vil jeg gerne prøve. Og så startede hun til det, og det har hun været super glad for. Og så har man jo, så har jeg som forældre kommet til nogle af de her arrangementer. Vi har været med som onkel og tante. Min kone har også været med på nogle af de her lejreture. Og så fik jeg bare smag for det. Det var super hyggeligt. Og det her med at synge sangene nu og sidde ved bålet, og det er jo bare hyggeligt. At være ude i det fri med alle børnene, det er lækker. Jimmy, hvis man som dig er 46 år og som sådan ikke har kendt noget til FDF eller spejder generelt, udeliv, outdoor ting, men har spillet meget fodbold. Hvornår opstår tanken, at det der med at være frivillig i en forening, måske kunne være noget, du godt kunne byde ind med? Jamen, jeg har været frivillig i fodboldsammenhængen, hvor jeg har været træner. Og det var også ulønnet. Og bare noget, man har lyst til. Fordi at man jo gerne vil, jeg gerne vil gøre noget for nogen. Jeg underviste i 3 år for nogle autister. Og den her følelse af, at lære nogen noget, at give noget fra sig, og se dem vokse i det, og faktisk bruge det, det var super givende, og det var mega tilfredsstillende. Og det kan man også bruge i FDF, altså komme ned og lære børnene, hvordan man skal holde på en kniv, snitte, hvordan man er en god ven, hvordan man opfører sig pænt, hvordan man hører efter, alt med måde selvfølgelig, men det her med, at give videre sine erfaringer til nogen, som rent faktisk kan bruge det til noget, og tage det til sig. Det giver mig mega meget. Jimmy, du har din datter Rosa, som kommer hjem en dag og fortæller, at der er nogle af hendes venner, der går til FDF, og hun vil gerne med dem. Hvornår er det, du sådan... Altså, hvornår river FDF i dig? Jamen, for at tage Rosas udgangspunkt, som du startede med at høre om. Jamen, hun kommer hjem og er mega glad, fordi hun har lavet noget fysisk sammen med nogen, og ikke bare, nu går hun også til ridning, og ikke bare sidde derinde på sin hest, men hun har lavet noget sammen med nogen, de har sunget sange, de har leget, de har lært ting, hun kom stolt hjem med et mærke, fordi nu har hun lige fundet blomster, eller et eller andet, hvad man nu kan. Ikke? Så hun kommer hjem og har lært noget, har været sammen med nogen, og det er jo super fedt, at hun kom hjem og har den oplevelse med sig, og at hun husker det, og kom hjem af store smilende. Nu kan jeg sikkert huske dit andet spørgsmål. Jamen, hun kommer hjem, og det er tydeligt, hun har været glad for at være afsted. Hvornår sætter du benene første gang i et FDF-kredshus? Jamen, det gør jeg. Er det et år inde i Rosas medlemskab? Så hvor langt er vi tilbage nu? Jamen, det er vel 2,5 år siden, 2-3 år siden. Ja, 3 år siden må det være, faktisk. Og det er jo til sådan et årsmøde. Og så ved det hverken lidt bedre. Der er jo fortalte med af forældre, og der er jo nogen, der siger, jamen, nu mangler vi bestyrelsesmedlemmer.
Er der ikke nogen, jamen, og han skal ikke noget, han, altså, han skal bare være en del, og Jimmy kunne ikke være noget for dig, og... Og, jo, og så bliver jeg valgt ind i bestyrelsen, og det var jo, så det har jeg også med. Ikke fordi det kræver så meget, men man får indblik i, hvordan FDF fungerer. Og det gav mig så også bare blod på tanden til at komme ned og være en del af møderne også. Og har så efterfølgende også været på lederkursus. Så nu har jeg... Nu kan jeg det. Ja. Så første gang du sådan, altså du ved jo ikke noget om FDF, så du tager ned til FDF på et årsmøde for at bakke op omkring årsmødet og være der. Ja. Og din datter har været der i nogle måneder højst sandsynligt på det tidspunkt. Mm. Og så stikker du hånden op og siger at okay, så vil jeg gerne sidde i bestyrelsen. Eller hvad? Ja, men det var sådan, fordi der skulle vælges nogen ind, og der var ikke andre, der meldte sig, og man lægger jo ikke hovedet på blokken, men jeg står jo ikke, det er jo ikke som formandspost, det er jo bare at være med til at danne kredsen og tage en beslutning om, hvad vi nu skal, og kigge lidt fremad. Så det tænkte jeg, det kunne jeg. Men der måske et eller andet, så deltager du til et bestyrelsesmøde? Ja. Men, og der må ske et eller andet inde i dit hoved, siden at du tænker, okay, det her, det vil jeg gerne mere af. Fordi ellers så var du jo bare blevet almindeligt bestyrelsesmedlem, og så havde du ikke gjort mere. Men du havde jo gjort mere. Jamen, jeg ville jo gerne kredsen det bedste, og min datter det bedste, og de andre medlemmer det bedste. Så hvis jeg nu kan bidrage med noget godt til, at vores kreds bliver en lille smule bedre, jamen, så vil jeg gerne det. Altså, jeg kan jo bidrage med lidt sang og lidt musik. Det vil jeg gerne have lidt mere af, så hvis ikke at jeg skulle ytre mig på et bestyrelsesmøde og få noget mere musik ind, jamen, så er det ikke sikkert, andre vil gøre det. Jeg skal bare forstå det ret, fordi nu, jeg har siddet i bestyrelsen i mange år. Der er rigtig mange forældre, der kommer, er med til møderne og går hjem, og selvfølgelig er der også nogen, der laver noget mellem møderne. Men du fortæller mig nu, at du sidder faktisk med en holdning til, hvad FDF så skal være i din kreds. Hvordan får du den tanke, at du skal være med til at præge kredsen med, hvad der sker i kredsen, frem for bare at være bestyrelsesmedlem, der kommer og går til bestyrelsesmøder? Ja, hvordan får jeg den tanke... vi har set nogle gange, at FDF'er, de har stået til forskellige arrangementer ind i byen, og har stået og lavet snobrød og sådan. Men hvis vi nu også kunne spille noget mere musik, synge noget mere musik, det vil så være, at man måske få et andet syn på FDF, fordi det er jo ikke kun at blive fader, og sådan. Altså, så det tænker jeg, det kan jo... Der var en gang, det lærte jo på det her lederkursus, at FDF sang og spillede og marcherede og skabte opmærksomhed omkring sig selv på en helt anden måde end den her vi skal være stille og bede til Gud og sådan noget. Det skal vi også. Ikke bede til Gud, men vi, det gør vi jo. Ah, det var fjollet sagt. Ja. Men det er jo rigtigt. Men det er jo rigtigt. Ja. Men der er så meget andet. Så det kunne jeg godt tænke mig at være med til at vise. Så du tager hjem fra bestyrelsesmøderne, og du beslutter dig for, at du gerne vil engagere dig. Hvad laver du i dag i kredsen? Jamen, jeg er pildeleder ved siden af bestyrelsen. Ja, så du er alligevel... Hvornår blev du pildeleder? Jamen, det gjorde jeg i løbet af i år, ja. Jo, men har så været med det sidste års tid på møder som hjælpeleder. Hvordan bliver du det? Hvem spørger dig om det? Jamen det er jo fordi, at vi har været med på nogle af de her lejre. Vi var med på landslejre, og der troede vi skulle slappe lidt af, og sådan, men det skulle vi ikke. Der blev man godt nok engageret. Det var helt fantastisk, og det skete bare lige så stille. Så får man tildelt opgaver, og alle tager godt imod en. Børn hører efter, jamen, det var så fedt. Så jo flere af de her lejre, vi har været på, så bliver det bare, jamen, så skal jeg også med på det næste. Og jeg skal også med til møderne, så, jamen, så,
Jeg blev suget ind i det, lige så stille. Altså, selvfølgelig blev jeg også spurgt af lederen, kunne du ikke tænke dig at være leder, ikke? Jamen, så skal jeg jo en masse. Nej, du skal ikke noget. De andre ledere, de skal nok arrangere møden og sådan noget. Men så kommer man alligevel på et tidspunkt og siger, næste gang, skulle vi så ikke prøve at lave det her? Siger jeg så. Og selvfølgelig, der er jo... Og så bliver jeg medlem af sådan Messenger-chat, og så snakker vi, og så, jamen, det hele skete lige så stille. Så det var rimelig godt Shanghai, der krisen. Ja, det må man sige. Tror du, de har en plan for det? Nej. Det er jo tit, at planen er, at selvfølgelig være nye medlemmer, og så lige så stille finde ud af, om der er nogle af de her forældre, der også går op i det. For der er jo, det ofte har vist sig, det er jo tit gamle FDF'ere, som gerne vil have deres børn til at gå til FDF igen. Hvis man nu så kunne få dem ind i kredsen igen, eller til at gå til FDF som leder, så er det jo en kæmpe bonus. Og alligevel så er der en kreds, der har Shanghai dig helt udefra. En dreng, der har spillet fodbold og har slet ikke haft noget med outdoor og så videre at gøre. Datteren starter til FDF, og du bliver valgt til bestyrelsen. På et tidspunkt, hvordan havner du egentlig på en landslejr? Hvordan foregår det, at din datter skal afsted? Hvornår får du tanken om, at du skal med? Jamen, det var faktisk både min kone og jeg, der sagde, Rosa skal på landslejr, så vil vi gerne med som tante og onkler, fordi så kan vi jo se, de var i Pilte, og der var, det lå jo ikke i kortene, at der var det store program på Pilte. Så vi tænkte, at så mens væbner og senere væbner, de skulle ud på tur og lave opgaver, jamen, så kunne vi være hjemme i lejren og ligge og slappe af og hygge os. Det kunne vi bare slet ikke. Men det var fantastisk. Men det vil sige, at altså, I beslutter jer for... Det er som en familie. Ja. Et familieophold at tage på landslejr. Men hvordan finder I ud af, at det er en mulighed? Jamen, fordi at Rosa jo skal med. Og så spørger vi selvfølgelig ned i kredsen. Okay. Må vi godt tage med? Må vi meget gerne, fordi der mangler voksne. Mm. Ja. Nå, fedt. Og så tager I med og får en rigtig god oplevelse der, og bliver suget ind i det. Mm. Og I kommer hjem, og... holder almindelig sommerferie. Vi starter op året efter. Det må så være i 22? Ja, 22, ja. Og så går der noget tid i 22, før... Hvornår melder du dig som pildeleder? Jamen, jeg tror lige efter landslejr og lige efter opstart igen, jamen, så er jeg med til møder for at høre, om jeg ikke kan være med som hjælpeleder. Hej med jer to. Hvad hedder I? Jeg hedder Selina, og jeg hedder Frida. Hvordan er man en god leder? At man for eksempel man skal komme til tiden, så skal man være rar, og man skal lave nogle af de ting, som børnene gerne vil. Og så skal man også være god at lege med, så man må ikke snyde, eller man må heller ikke være hård og ond. Altså, man skal lytte til, hvad børnene foreslår, og hvad de sådan siger, at de skal. Hvis de foreslår, at man skal lege en anden leg, så skal de være sådan, ja, det kunne vi godt gøre, så skulle de ikke bare være sådan, nej, det skal vi ikke. Hvis man nu skulle, hvis du skulle prøve at, at dele nogle tanker omkring, hvordan det var, vi kunne skaffe flere af dig ind i kredsene, hvordan skal man få fat i sådan nogen som dig? Fordi, det, altså, kunne vi bare fylde, kunne vi kopiere dig 1000 gange, og så proppe ind i de her 400 kreds, vi har, ikke? Det vil ikke være skidt for nogen kreds. Hvordan finder I ud i jeres kreds den nye dig? Ja, det er jo et rigtig, rigtig godt spørgsmål. Fordi, hvordan kom jeg ind? Jamen, det gjorde jeg jo igennem min datter. Det gjorde jeg jo, fordi at det her med at være sammen med mennesker, det her med at være udenfor, er dejligt. Men jeg havde jo så også det her aspekt med, der er sang... Jeg vil gerne have lidt mere musik ind, og musik og sang ind i. Så kan man... det er vel de her små nicher, man skal prøve at se, om man kan finde frem i folk. Men det kræver jo, at man rammer de her små egenskaber hos mennesker, som lige præcis gør, at de føler, at de kan bidrage med noget.
Men det kan jo skal man, altså, jeg tænker bare, man er jo nødt til for det første at være klar til at ture gå ud og spørge. Og hvad er det så, man skal spørge til? Skal man vente på, at du kommer? Eller skal man ringe til forældre? Altså, hvis du nu var blevet ringet op som Rosas far og blevet spurgt, om du kunne tænke dig at sidde i bestyrelsen, havde du sagt ja? Nej, det tror jeg ikke, jeg havde. Nej, for det er jo det her med, at det sådan er sket gradvist, at jeg lige så stille selv har fået øjne op for, hvad jeg kan bidrage med. Og hvordan min indsats har påvirket medlemmer af FDF. Ja. Så det er jo super svært, fordi jeg skal give den her ejerfornemmelse til en anden person, eller den person kan bidrage med noget, kan være svært, fordi hvis ikke vi kender personen, så ved vi heller ikke, hvad personen kan bidrage med. Men folk, som kommer og kigger, når man er til et eller andet event i en by, jamen, de er jo allerede, altså, de er jo tæt på, altså, de viser interesse for det, så kan man fange dem med andet end et bål og snitten pind. Men igen, det er jo så finde ud af, hvad det er. Altså, jeg hørte dig et eller andet sted sige, at man skal sørge for at lave nogle arrangementer, hvor man får forældrene ind omkring kredsen. Ja, ja, lige præcis. Også fordi der er også mange aktiviteter, altså lege, altså og det her med at være opfindsom. Altså FDF er jo, dækker over mange aspekter. Det er jo bare svært at kan vise det alt sammen på en gang, fordi ellers så skulle man jo have en stor event, hvor vi viste alt, hvad vi kunne, og det er jo ikke realistisk. Nej. Så vi skal sørge for at få talt med folk, når de er der, og invitere folk ind til arrangementer. Har jeres kreds nogen strategi for, hvordan man møder frivillige, eller møder forældre, eller folk udefra, kan man sige? Har I talt om det i kredsen, hvordan det er? Nej. Det ved jeg faktisk ikke. Det kan jeg ikke svare på. Tror du, det kunne være en fordel, at man i sin FDF-kreds derude, fortalte om internt, blandt lederne og blandt bestyrelsen, hvordan man kan tiltrække nye voksne til kredsen? Ja, det er jo et meget oplagt spørgsmål at spørge om. Ja, okay. Hvis man nu sidder derude som kreds og rigtig godt kunne tænke sig flere voksne omkring bordet, så er der mange måder at kunne gøre det på, og det vi så har snakket os frem til nu, det er i hvert fald, at arrangementer, hvor at man byder folk ind i kredsen, kunne være en mulighed. Man skal bare huske at sætte folk af til, og så snakke med dem. Det er man nødt til. Ja, det er man nødt til. Og så, hvordan er det så lige, at man, altså hvordan er det, man finder mod til at kunne snakke med sådan nogle nye mennesker? For der er nogen, der trods alt har taget fat i dig, og du har så også taget fat i dem. Altså. Ja, jamen, altså, jeg har indtrykket af, at i hvert fald de ledere og bestyrelses mennesker, som er i min kreds, når vi er ude og viser os ude i bybilledet til forskellige events, så er der ikke nogen af os, der er bange for at snakke med dem, som kommer og hen til os. Men det er jo så det, hvis vi så spørger, jamen, var det så ikke noget for dig at være komme ind til FDF og være leder eller så altså, man skal nok passe på med at sige nu skal du være leder, men har de børn med, jamen så kunne man jo det går. Tror du folk ved, hvad leder betyder? Nej, for det gjorde jeg jo ikke selv. Altså, med det samme, jeg hørte ordet leder, jamen, så skulle jeg stå i spidsen for en masse og tage en masse beslutninger. Og sådan er det jo ikke. Det er jo, man gør det jo sammen med alle de andre ledere. Så hvad skal man spørge ind til i stedet for? Man skal spørge ind til... jamen, det er det her med at arbejde sammen med andre. Altså, det er det, der er så super vigtigt. Fordi man er ikke alene. I FDF, der har man jo sammen med alle de andre, og det er uanset om det er en kreds eller en anden kreds. På landslejr, der arbejder vi sammen med forskellige kredse. Altså,
Så man står ikke alene, så sammenholdet, teamwork, kan man slå på, altså. Hvis du nu fik 10 forældre ind ude fra gaden, han har sagt, nye folk, der kommer ind nu her til sæsonstart, hvad tror du, de ville kalde jer, som stod i spidsen for en børneklasse? Altså, vi kalder det jo for ledere, men hvis man skulle invitere dem ind, hvad ville de så tro det, at de skulle være? Altså, hvad kalder man sådan nogen som dem, eller som os? Hvis de kommer ind, så er de jo ikke ledere, så er de jo altså når vi har forældre med, som ikke er inde i FDF, så er de jo bare onkel og tante. Okay. Så er de bare hjælpere. Mm. Ja. Men igen, det her med at altså en hjælper, det er jo også en titel, som allerede er så lyder det som om, at man er på vej ind i FDF, ikke? Mm. Så det her med en onkel og en tante, det er jo en meget god titel, for den er ikke farlig. Mm. Nej. Men ved de, hvad det er? Nej, men... Fordi jeg tænker, og det er også der, at vi gerne vil hen, kunne vi finde et eller andet begreb for os, som ikke skræmmer, men som inviterer indenfor? Kunne man på et eller andet måde invitere folk ind, uden at de føler lidt, som du også lægger op til, at ledere, det kan godt virke skræmmende, når man ikke kender tingene udefra. Altså lige nu så leder jeg, herregud, der er mange andre større arbejdsopgaver i FDF, hvis man vil det. Ja. Lederne er altså i mine øjne i hvert fald noget af det allervigtigste i FDF, fordi det er jo det. Det er jo den person, der laver det, vi gerne vil. Hvis man nu skulle have fat i nogle af de her voksne og få dem ind, hvad tænker du om, hvis man nu sagde, i stedet for at kalde os for ledere, men kalde os for frivillige voksne? I FDF. Ja. Det lyder jo ikke farligt. Fordi, og det har lige været oppe, at i hvert fald her i Viborg, det var måske landstækkende, der blev alle de frivillige jo hyldet, fordi der blev gjort en kæmpe indsats. Så det med en frivillig voksen, det er selvfølgelig en lang titel, men den er ikke farlig. Kunne du tænke dig at være frivillig voksen i FDF? Jo, det vil jeg gerne. Ja, fordi når man så har været det i et stykke tid, så kan du blive klasseleder for et hold. Ja. Ja, den kunne man godt tænke videre i. Ja, det var en frivillig voksen. Ja. Også fordi, dengang jeg kom ind og skulle bare være hjælpeleder, uden jeg har fået titler ud, altså jeg har engang fået min skjorte endnu, jeg skulle heller ikke komme hver gang. Der blev ikke forventet eller forlangt noget af mig, udover at jeg kom og var en del af det op og bakket op. Så det er bare at invitere til det første møde, jamen når først de har været der, jamen så tror jeg, de er fanget. Så ikke fanget, så bliver de. Ja, altså fordi man bliver lige, man bliver suget ind. Ja. Ja, det er meget sjovt, fordi den her podcastserie, den hedder Fangst. Okay. Ja, okay, ja, det giver mening. Men på den måde er det jo både en fangst for dig at finde FDF, men også for FDF at finde dig. Og det er jo det, vi skal. Vi skal have fundet alle dem, som ikke har fået øjnene op for FDF endnu. Ja, men lige præcis. Fordi, jamen, som jeg sagde i starten, at det giver mig meget at kunne lære noget fra mig. Ikke kun til mine egne børn, men til andre, og se dem bruge det. Og det giver forhåbentlig også dem noget, at lære noget, og lære noget sammen med mig. Så... Hvis der nu kommer nye voksne ind i jeres FDF-kreds, er der noget du tænker, at jeres kreds skal arbejde med for at kunne gøre deres møde med FDF bedre end det du mødte da du kom ind? Nej, det synes jeg. Hvad kan vi? Det er et svært spørgsmål, fordi jeg oplevede det lige så stille. Jamen, altså, man kan sige, det sjove er jo, at børnene er jo fuldstændig ligeglade med, om man har blå skjort på eller ej. Når man er en voksen, så er man en voksen, og så bliver man spurgt til råds, så skal man jo have et svar, så skal man jo hjælpe. Og så gør man jo det. Og det er jo faktisk, uanset om det var en pilt eller en væbner, mødet starter oftest samme sted, så forgrænder man sig ud. Men
Man skal selvfølgelig først finde ud af, jamen, hvor er det, at en ny frivillig voksen kunne tænke sig at være? Hvilken gruppe, aldersgruppe, ville man passe bedst til? Og jeg troede helt klart, at jeg var bedst til de her seniorvæbnere og væbnere, fordi ja, de larmer ikke så meget, og dem kan man kommunikere mere med. men de andre, de er også bare sjove, altså pilde og sådan noget, der er gang i dem. Så skal man forvente sin afstemme inden at høre den frivillige voksne, hvor ser du selv fungerer bedst? Det kunne måske være et godt sted at starte. Men det tager måske lige nogle møder at finde ud af, hvor er det, jeg passer bedst ind henne? Hvor tænker du ansvaret for at have sådan en samtale med nye folk eller ledere generelt? Hvor skal den placeres i kredsen? Hvis det kommer helt op på bestyrelsesniveau, så bliver det meget, lige pludselig meget, meget seriøst. Selvfølgelig så skal den deroppe vende, det er jo klart. Men ledere til sådan en ny frivillig voksen virker sådan lidt mere down to earth. Og så, hvis det er, at den nye frivillige gerne vil mere, jamen så skal man måske op og snakke med bestyrelsen. Men jeg tænker i første omgang ned med lederne. Fordi det er ligesom dem, der har... Selvfølgelig er der også ofte bestyrelsesmedlemmer, der er hjælpeleder, eller der er leder, hedder det, ikke? Men det kan godt komme til at virke sådan lidt... nu skal du lige snakke med formanden, eller med bestyrelsen, så... nej, jamen, ja, det ved jeg ikke. Det er min umiddelbare første tanke. Hvis man skulle sådan prøve at trække nogle pointer frem, eller sådan de bedste oplevelser, kan man sige, som du har haft som leder i den tid, du ligesom har været med i FDF, eller som voksen i den tid, du har været med i FDF. Hvis du mødte en på gaden og skulle fortælle ham eller hende, hvorfor at man skulle blive frivillig voksen i FDF, hvad vil du sige til vedkommende, at man fik ud af det? Samvær med mennesker. Altså, det her med, at man sidder og er sammen, man sidder ikke og kigger i en skærm, man sidder ikke man keder sig aldrig. Der er altid noget at lave, og der er ikke nogen... Alle idéer er åbent for spil, altså for aktiviteter. Dem bliver lang. Ja, men samværet med mennesker, fordi det er jeg bedst selv kan lide. Og så bare det med at være ude, ikke altid, men ja, jeg elsker at være ude, det er dejligt. Så hvis Charlotte nede fra nummer 2, hun kom herop til dig og sagde, Jimmy, det er noget med, at du er med i FDF, jeg mangler lidt at lave om eftermiddagen. Hvad vil du så sige til hende? Hvad kan du lide at lave, Charlotte? Og så siger hun, jamen ja... kan godt lide at bage. Jamen, så der er altid en god idé at have en kage med, eller bag boller til snobrød, eller et eller andet. Altså, finde det, som en person godt kan lide at gøre, fordi det kan alt sammen kan bruges ned i FDF til et møde. Altså, din pointe er vel i virkeligheden og lige kunne gennemskue det menneske, hvad der brænder af kvalifikationer, og hvad der er egenskaber og gode ting, og så proppe det over i en FDF-kontekst. Lige præcis. Fordi alt kan bruges, om det er perler, om det er at lave noget i træ, om det er, okay, måske ikke så meget svejse, men tanken om at gøre noget, bruge sin energi og sine kræfter, kan man altid bruge i FDF sammenhæng. Det er jeg sikker på. Hvis man nu skulle se lidt over frem i tiden, nu bliver din datter store, og lige pludselig så er hun på kurser og ting og sager osv. Hvor ser du dig selv om sådan i FDF sammenhæng? Er der noget, hvad skal du have mere af? Jeg skal gerne have lidt mere...
Altså, for det første, musik ind i kredsen. Jeg har kun lige skrabt overfladen. Kunne godt tænke mig, at det blev til mere. Det kræver selvfølgelig bare mere tid. Men det er sådan, det er. Men jamen, ellers så ser jeg mig fortsat som leder. Jeg er ikke den store bestyrelses person. Jeg vil gerne give min mening til kende, når det er, at jeg bliver spurgt. Så ja, vi må se, om der kommer nogen ind, der måske har mere at skulle sige. Men ellers, jeg ser mig fortsat være i FDF og være en del af den kreds, jeg er en del af. Det er faktisk også ret sjovt at være leder sammen med sine børn. Ja, lige præcis. Ja, nu bliver hun så desværre, eller ikke desværre, hun rykker op og bliver væbner, og jeg bliver så nede i bildene, ved bildene. Også fordi, så behøver hun ikke at skænge sammen, for hun kan godt selv. Det, og det er nemlig også godt at vokse. Så nu får du faktisk mulighed for selv at gå til FDF. Ja, lige præcis. Ja, det er helt skørt. Ja, men det bliver godt. Når I bliver voksne, skal I så også være FDF-ledere? Ja. Nej, jeg tænker måske at være politi, men jeg ved ikke endnu. Jeg tænker i hvert fald ikke FDF. Men du er godt klar over, at FDF det er ikke et arbejde? Ja. FDF det er bare noget, vi laver, fordi vi synes, det er sjovt. Ja, det ved jeg godt. Men jeg tænker også, jeg kunne godt tænke mig et job, hvor jeg også får noget for, så jeg sådan har noget at kunne leve med. Men vidste du godt, at dine ledere også bare havde et helt almindeligt arbejde? Ja, det vidste jeg godt, men... Hvorfor tror du så, at I er med herovre? Fordi det er sjovt. Fordi de godt kan lide det. Jimmy, i nogle kredse der har man forsøgt sig forskellige hvad kan man sige, former for fastholdelse over for lederne. Hvordan er det, at man i FDF kan fastholde sådan en som dig og andre voksne, der kommer ind udefra, eller har været med i lang tid for den sags skyld? Jamen, når man kommer som ny leder, eller hvis man er leder, der har været der mange år, så kan man jo, man skal passe på, at man ikke er den eneste, der gør noget, eller at alle regner med, jamen, Torkel han arrangerede arrangementen sidste gang, så gør han det nok også næste gang. Fordi hvis Torkel skal gøre det hver gang, jamen, så det kan være, det er sgu også hårdt for Torkel, at måske skal finde på noget nyt, eller det har man skal stå for det hver gang. Og på den måde kan man jo godt brænde ud. Eller hvis nu Marianne, det er hende, der skal bage snobrødsdej hver eneste gang. Man skal deles om det, og det er bare at spørge, kan jeg gøre noget for at hjælpe? Og så er det jo helt sikkert, at så vil det jo blive taget imod med kyshånd, at hvis man hjælper hinanden. Ikke? Så man skal jo værne om de andre ledere, og sørge for, at de bliver. Og hvordan det er jo faktisk en kultur i kredsen, det der med, at man skal byde ind og hjælpe hinanden. Hvordan når man derhen? Jamen, det er jo bare åbent i munden. Altså, ellers så var jeg jo heller ikke selv blevet leder, hvis ikke jeg havde spurgt, om man må komme næste gang også. Eller, altså, men det kræver selvfølgelig, at man tør. Ellers er der nogen, der måske spørger. Men ja, det handler om at ture og tage imod, hvis man bliver spurgt. Hvis I skulle tiltrække nye voksne i jeres kreds, er der så nogle ting, du tænker, I med fordel kunne gøre i kredsen, for at det blev, hvad kan man sige, blev nemmere at være ny, eller man bedre kunne tiltrække voksne? Det kræver, at de voksne ligesom ser os. Og det kan jo være i hente-bringe situationen, hvor at vi kan komme ud og se de voksne, som afleverer børnene. Fordi der skal jo ikke meget til end et lille smil og et nik, jamen, så har man allerede en forbindelse til den voksne, der afleverer eller henter. Og så, jamen, så kan man jo lave en forældrekaffe situation, ikke? Hvor man kunne byde dem ind på en kop kaffe, mens de lige venter, eller... Men så barnet lige får snakket af, eller whatever. Altså det her med, at vi lige så stille får bygget den her relation op, og forbindelse til forældrene,
så virker vi ikke så farlige. Altså, vi er jo bare mennesker, og vi vil gerne snakke, og der må jo også være, altså forældrene synes også, det er en god idé, at deres børn går til FDF. Så hvis de nu kommer til at kende os, jamen så kan det være, at de gerne vil mere, og lige så stille, de slutter ind. Super fint. Tusind tak, fordi jeg måtte komme forbi her, Timmy. Og tak, fordi du har lyst til at være med. Jamen, det var fornøjelse, Simon. Du kan finde flere podcasts fra FDF ved at søge på FDF'erne. Tak, fordi du lyttede med.